Jeg har gennemført en række forskningsprojekter med musicalpuden, både i Danmark og udlandet. Et studie i Sverige med fysiologiske målinger af hjerteopererede patienter kunne blandt andet påvise en signifikant stigning i kroppens produktion af hormonet oxytocin i den gruppe, som lyttede til musicalpuden i hviletiden efter operationen. I Danmark har en række hospitaler anvendt musicalpuden til patienter med delir. Et studie på Nordsjællands Hospital kunne her dokumentere, at flertallet af patienterne kom ud af deres delir meget hurtigere og behøvede mindre medicin, blot ved at lytte til musicalpuden igennem puden. Flere nye studier med puden bekræfter den positive virkning, som puden har inden for mange forskellige behandlingsområder. Resultater, som nu findes publiceret i internationale medicinske tidsskrifter.